fanden det også telefon. Okay, det starter ud med dårligt sagt. Okay, nu bliver ledning. Nu er man bred på en fisk. 2 sekunder, jeg pauser lige videoen. Så er vi tilbage, jeg fik også lige lidt bedre skærm, så... Jeg behøver ikke. Okay, nu er det ved at blive irriterende, nu kan jeg ikke engang komme over ledningen. Nu skal jeg tage en hård vej. Så bliver den rigtig god. Okay, godt så, jeg har en perfect class. Vi går i gang. Jeg skulle da ikke gøre inden nu, for fanden. Ja, jeg er lige lavet. Jamen, det skal da kraftedeme ikke være, jeg kommer nu. Fanden. Jamen, det er fint. Sådan. Sådan er du inde. Jeg har stadigvæk min shotguns class. Så jeg ikke kun har fået omkring 4-3. Jamen, det der hedder shotguns class. Ja, men jeg har Coco til den, eller sådan noget, hvad fanden det hedder. Shogo, hedder du Shogo? Nej, jeg hedder ej. Ja, det troede jeg, du hed. Hvem skulle dog nogensinde hedde Choco? Det ved jeg ikke, men alle kan... Tobias, kan du huske den? Ja, Jeg nåede kraftedeme man heller ikke at stemme. Alec. Hvad? Vi skal spille den. Jeg har ikke den. Nå, Alec, vi skal gøre det her, hvor du er mod mig. Det er så længe siden, og det Jamen, jeg har ikke den der map der. Jamen, den her, den har du. Så ved jeg sgu godt, det er en startbane, ikke? I'm sorry. I'm sorry, bro. Du laver nogle classes, så det er det. Jeg kan da prøve. Du kan da prøve, du kan da gøre det. Nej, jeg kan ikke finde ud af, hvad man gør. Så vil jeg lave en total noobet class. Jamen, jeg har sgu ikke nogen gode. Jamen, du kan da prøve, kan man da ikke det? Jeg har læst hold. Nå, okay, fair nok, jeg prøver den bare. Goodness. Oh my goodness, from what are you? Oh my god. Kan du godt huske den? Oh my goodness, from what are you? Kan jeg godt huske. Den var lidt underlig. Du ved godt, jeg optager lige nu, ikke? Ja. Okay. Oh my goodness, man, what are you? Hvornår fanden starter vi? Jamen, når du vil. Jeg vil skam gerne starte. Jeg har været klar i lang tid. Jamen, jeg er ikke klar. Jeg skal lave totalt noobet class. Er det svært da? Ja, det er svært at lave noobet class. Du var jo præcis 5. Ja. Jeg er kun i level 4, nu kan du se mit billede og min kills. Og dine små kills. Jeg har altså 1350. Det kan jeg slå. Jeg har 10.004.255. Og altså, hvad så? Det er måske lidt mere end 1000 et eller andet. Jeg skulle da også fucking ligeglad. You don't care. You don't give a shit. Ja. Yeah. You don't give. Du giver ikke en lort i hånden. Jo, jeg skal gerne give dig en lort. Nu er jeg bred. Oh my god. Er du ikke også bare bred nu? Nej. Om det er jeg. Hvad betyder bred egentlig? Det er standoff. Det hedder standoff. Standoff, det betyder... Standoff, det staves S-T-A-N-D-U-F-F. Standoff. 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 Jeg har en autoshotgun på mig lige nu. Det er ulovligt. Nej, det er ulovligt. Nu har jeg det meget bedre. Hvad har jeg her? Er du en bredfist? Fucking ny pistol. Hej. Det er ikke nogen nøbet class. Jo, det er. Nej, det er. Det er alt, hvad man kalder noobet class. Jeg har ikke engang til det sigte kun til en sniper, du ved det. Nej, men... Yeah. Give me that shit. Okay, fair nok. Du har også machine gun, helt ærligt. Næh, fanden, det er den der. Okay, Alec, du hører en eksplosion nu. Hvilken eksplosion? Den er eksplosion. Jeg kan godt høre den. Jeg skyder rundt over det hele. Du bliver pånet. Du bliver pånet. Du bliver pånet. Jeg bliver skam ikke pånet, jeg dør. Ja, men det betyder sgu da også pånet, altså.
Altså. Tror du ikke, jeg er fucking ligeglad? Jo, you don't give a shit. You don't give a shit, my man. Gamle ting. Kom nu ud på gaden, så jeg kan dræbe dig på en eller anden syg måde. La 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 la. Det er en dårlig idé at gå ud midt på banen. Tror du ikke, jeg ved det? Svært nok. Jeg vidste. Jamen, jeg vidste også godt, du var deroppe, ikke? Selvmord på dansegulvet! Oh my god. Jeg kan godt bruge nogle lidt skud til et eller andet egentlig. Du er der ikke der. Du er der. Du er ikke der. Hvor fanden er du så? Du er heller ikke der. Hvor fanden er du så? Ligegyldigt hvad, så ved jeg bare, at hvis jeg shooter nu, så Sharpshooter. Sabel. Hvor er du, lille dreng? Det kan jeg skal ikke sige. Hvor er du? Gemmer du dig? Måske. Au. Du fandt mig vist, eller jeg fandt dig. I found you. Jo. Er det sjovt? Måske. Nej. Godt som, du skal bare kunne overleve med det i 17 minutter til. Hvad fanden er 17 minutter? Jamen, det er det, man kalder 17 minutter. Oh my god. Oh my goodness. 3 minutter. Hvor fanden blev du af? Jamen, jeg er din forfædre. Jeg ved skam godt, hvor du er. Nå, hvor er jeg så? Det kan jeg skam ikke sige, for jeg ved det heller ikke. Jeg tror, du fandt mig. Ja, det gjorde jeg skam også. Bare rolig, jeg finder skam også snart dig, din lille dreng. Au. Jeg sagde jo, jeg fandt dig. Jeg skal bare sige, at jeg samler slet ikke din sniper op. Det er ulovligt. Nej, det er helt tilladt. Du er sådan lidt. Du der. Hvem du der? Det er du jo. Jeg har en hamburger. Hvad for et våben har du? Har du taget den, hva? Du fandme ikke taget den, kan jeg sige. Hvad hammer? Det får. Du ved godt, at jeg kunne have dræbt dig lige der, ikke? Jamen, jeg fik headshot. Du ved godt, hvis jeg kunne have dræbt dig. Og det kunne jeg også nu. Du ved, det fandt jeg skam ud af. Har du taget? Nej, jeg har ikke. Hvad er dit problem? Hvad er dit problem, må jeg så spørge om? Jeg er dårlig imod dig. Det er problemet i I have found you. You are not there. I know where you are. Fair nok. I'm a hamburger. Jeg knifede dig. Det hedder slet ikke knifet. Nej. Det hedder knifet. Dammit. Det hedder knifet. Det hedder knifet, ikke knifet. Der er du jo. Ja, der er du jo. Hey. Og der er lidt hash. Der var ikke hash. Oh my god. Der var ikke lidt hash. Der var ikke lidt brød. Hash, jeg er en meget bred fisk. Ved du, hvor en bred fisk holder til? Den holder til i et lokum. En fisk holder ikke til et lokum, det ved du godt, ikke? Hvor holder en bred fisk så til? Den holder til den hører til dig. Nu er jeg meget bred på dig. Ja, og? Jeg er en bred fisk. Har du ikke hele tiden været det? Det sagde du også, du var i går. Jeg er altid en bred fisk. Jeg ved ikke engang, hvad det betyder.
Ej, skal jeg snipe dig nu? Ja, jeg skal. Hvorfor snipede jeg dig ikke? Fordi du Snipe. Hvad fuck laver jeg? Jeg kan godt vide, hvad du laver. Du kan ikke ramme. Det kunne jeg godt. Men hvorfor gjorde jeg det ikke? Fordi du ikke havde lyst, og hvorfor det der mærkelige sigte kom på. Det er fordi, at jeg er... Jeg sagde, at jeg ville lave en noob-klasse, ikke? Så jeg fandt også en noob. Så sidder jeg bare... Jeg kan ikke ramme. Nå, men det kan jeg. Jeg kan ikke ramme. Men det kan jeg! Hvor fanden er du? Jamen, jeg over det hele. Det fandt jeg skal ud af. Ja, okay, du kan ikke være deroppe. Godt så, det er du ikke. For ellers havde du været død. Du havde været død, hvis du havde stået i det rum. Jamen, hvilket rum? Jeg fandt ud af det! Er det sjovt, det her spil? Du skyder mig altid i armhuset. Nå, men skal vi spille online? Ja, hvorfor? Som du vil. Stop! Hvor lang tid har videoen været? 11 minutter. Den kan godt blive lidt længere. Det kan blive 20. Oh my god. Okay, går det i 20 minutter? Oh, snipe! You snipe them the head, motherfucker. Det der er sgu da ikke nogen noobede class. Jo, det er en meget noobede class. Du kunne have taget en gun med det første våben, ikke? Så er kraftig, men også lidt ligeglad. Bring the body. Bring the body, bring the body. Alex? Nej. Jeg har en idé. Nej. Jamen, stopper den video, så ligger den på YouTube, og så spiller vi zombie mode. God idé. Bye bye!